Du siger, at online mobning er rodet, men skal vi så tage det særligt alvorligt? Ja, det synes jeg bestemt, vi skal. Jeg tror, der ligger en fare lige her ved siden af, som er, at vi kommer til at bagatellisere det, fordi vi ikke kan få ordentligt fat i det. Man kan sige, at digital mobning er jo et nyt fænomen. Men hvis vi kigger på andre studier, som har undersøgt, hvilken betydning har det for voksenliv at være blevet mobbet i barndom, så er der rigtig meget, der peger på, at det er ikke nogen lille ting at have erfaring med. Det betyder noget i de voksenliv, vi kommer til at leve. Så hvis det betyder noget at være blevet mobbet face to face, så betyder det sgu nok også noget at være blevet mobbet, selvom det er de sociale medier og teknologier, der har været inde og blande sig, og det former sig på nogle andre slags måder. Så hvis vi gerne vil tage ansvar for, at de mennesker, der går igennem skolen og uddannelsessystemet, kommer ud i den anden ende og har det godt, og ikke skal leve med langtidseffekter af det, ja, så synes jeg, at vi skal passe på med ikke at bagatellisere det. Også selvom at det er svært at få fat i lige præcis, hvor og hvordan. Men jeg tror, vi må gå efter at turde være seismografer og pejle, snarere end at kunne entydigt pege ud.